Hallo, Mark. Jeg er ked af, at jeg ikke kan komme i dag. Men jeg har lidt travlt for tiden. Og så har jeg også et kæmpe flyskræk. Jeg håber, at du får en rigtig dejlig dag og en dejlig konfirmation sammen med din familie og en rigtig sjov blå mandag sammen med dine venner. Men du skal ikke snydes for gave, så du må få mit job, mit hus, min bil og min hund, min kone og mine børn. Tillykke, Mark. Mark, som du siger, er jeg lidt langt væk, og jeg kan ikke finde nøglerne til min Starfighter. Så derfor kommer jeg ikke i dag. Hej. Kylling, jeg er så ked af, at Mark han er blevet stor, ikke? Fordi han har været vores største fan altid. Og nu skal han dele underlyn med konfirmere og sådan noget. Ja, jeg er så ked af det. Det er forfærdeligt, at han er stor nu. Hej Justin, vil du sige noget til din største fan, Mark? Ja, helt klart. Jeg har tænkt over det, Mark. Jeg har tænkt over, at du må godt komme med i bandet. Tak skal du have. Det bliver jeg glad for. Ærede Mark, mine tanker er på Hasselø der. Og i anledning af din konfirmation vil jeg gerne invitere dig til Amalienborg og lære dig at ryge, som jeg lærte det af min mor, dronning Ingrid. Og da jeg ved, at din mor ikke vil lære dig at ryge, må jeg gøre det. For ryge, det skal man jo. Tillykke, Mark.